Jeg er rigtig glad for, at vi kan have den her debat på den her måde, og også stolt af at være i et parti, hvor vi faktisk sådan kan invitere til det her, også selvom at vi kan have vores uenigheder. Det budskab, som jeg har, og den position, som Radikale Venstre har, er, at vi ikke er imod atomkraft, men vi er imod atomkraft i Danmark. Så hvis man gerne vil have atomkraft i Danmark, så kan jeg være bange for, at det, der sker, det er, at det kommer til at ende som klimanøl. Det kommer til at ende som mangel på akut handling, som er noget af det, FN's klimapanel jo her i mandags endnu en gang understreget. Men hvorfor vi så er modstander af atomkraft i Danmark, det er der tre årsager til, og I har hørt dem nævnt i dag. Men for det første så handler det om, at det er dobbelt så dyrt som vind og sol. For det andet så handler det om, at det tager cirka dobbelt så lang tid at planlægge og opføre som vind og sol. Og så er der så sidst, men ikke mindst, også et affaldsproblem, som ikke er håndteret, sådan som vi ser på det. Men jeg vil også rigtig gerne understrege, at altså, moderne atomkraft, det er en god og grøn energikilde. Og fuldstændig som Lars peger på, jamen det er ikke noget, der optager særlig store arealer, eller hvad hedder det, optager store arealer og leverer rigtig meget energi og med relativt lavt CO2-udslip. Så det er ægte radikalt, hvor man kan se argumenterne fra både den ene og den anden side. Men hvis jeg ligesom skal uddybe det her med, at atomkraft er dyrt, jamen så er det jo sådan, at hvis vi kigger rundt om i EU, så får alle atomkraftværker statsstøtte, og også rigtig meget af det. Og der må spørgsmålet for mig at se som politiker jo være, er det virkelig det, vi ønsker i en tid, hvor vi faktisk er kommet over til, at opførsel af vind jo faktisk, altså der er vi jo kommet væk fra statsstøtte, ja faktisk det modsatte. Ved seneste udbud af Thor Havvindmøllepark, så fik staten de her 2,8 milliarder. Og Brian var inde på i sit oplæg, at en investering i et atomkraftværk på de her 1000 megawatt, jamen det vil øge de årlige omkostninger på 1,5 til 2 milliarder. Så det skal jo også ses i det lys og ved siden af hinanden. Så det er ligesom den del af det, som handler om, at det er dyrt, og også at altså opførelsen af atomkraft i Danmark jo stadigvæk kræver, at vi har en backup, og derfor så bliver jeg nødt til at stille det her spørgsmål også med, at hvis det var så god en forretning, så vil private vel byde ind med at bygge det, uden at der ligesom skulle statsstøtte til. Fordi igen, sol og vind producerer vi jo helt uden statsstøtte. Så var der det andet, som handler om, at det tager for lang tid. De seneste atomkraftværker, som vi ligesom ser bygget i Europa, er markant forsinket. Og det mener jeg ikke, at vi har tid til. Igen henset til FN's klimarapport, de konklusioner, den kommer med vores 70% målsætning, som nok er det Danmark i den grønne førertrøje, som Lars peger på, men jeg synes nu stadigvæk, at det kan godt være, at vi ikke redder hele verden med det, men at være foregangsland, det kan noget, fordi man også kan få resten af i første omgang Europa og dernæst kloden med på den grønne bølge. Det synes jeg sådan set er et ansvar, der ligger på vores skuldre, når nu vi har viden og teknologi til det i Danmark. Så når vi nu har så travlt, som vi har, som FN's klimarapport også peger på, og så travlt, som vi har, hvis vi skal indfri de målsætninger, som vi har sat op for os selv, og som et bredt udsnit af Folketinget er enige om, så har vi ikke tiden til at vente på, at opførselen af atomkraftværker kan tage de der 15 år mål fra, man starter med at bygge til ibrugtagning. Og dertil kommer så også
planlægningstiden, som der er flere steder, der bliver peget på, at jamen, det er en planlægningstid, som ligger et sted mellem 5 og 8 år. Og det er ikke, fordi der ikke er planlægningstid, hvis man satser på sol og vind. Det er der skam også. Og den kan også være lang, et sted mellem 1 og 6 år, men opførselen og den samlede tid er altså anderledes. Så er der så det tredje, og det var den her affaldshåndtering. Jeg synes, du kom noget nemt omkring det, Lars. Altså, nævnte det trods alt og adresserede det. Det er ikke alle, der adresserer, at der er et affaldsproblem. Men hvis vi ser på Risø, for eksempel. Nu bor jeg tilfældigvis lige i nærheden. Men det er altså ikke i småtingsafdelingen, når man nedlægger sådan et... Nogle testfaciliteter. Altså der er svarende til 560 container, man skal finde ud af, hvad gør man ved det. Og så en grundlæggende bekymring blandt dem, der bor i nærheden. Så der, hvor vi har det lige nu, jamen det vurderes jo også, at altså ved Risø, hvis der lige pludselig opstår stormflod, jamen, så er der jo væsentlige naturværdier, der også går tabt. Den del synes jeg også er ret væsentlig at have med, det her omkring affaldshåndtering. Vi er slet ikke færdige med at rydde op efter det her testanlæg, og der findes først et permanent affaldsdepot i 2073, mener jeg det er. Så det er ligesom de tre... hvad skal man sige, argumenter, som vi ser i Radikale Venstre for, at det ikke kan blive i en dansk kontekst. Betyder det så, at vi som klima- og energiministeren siger, at det er no-go, altså at have debatten overhovedet? Det synes jeg ikke. Det synes jeg sådan set også, at i aften er et eksempel på. Skal vi forske i det? Skal vi blive klogere på det? Skal det være en teknologi, som man kan udvikle i Danmark, eksportere til områder, hvor det giver endnu bedre mening. Altså der er jo, nu er Seaborg blevet nævnt et par gange her, det synes jeg er helt fantastisk, at man har på den måde nogle iværksættere i København, som virkelig klør på, men selv der bliver der jo også sagt, at det er altså ikke med henblik på det danske marked, det er med henblik på Sydøstasien, det er med henblik på at få Vietnam, Indonesien væk fra kul og over på det her A-kraft. Men altså ikke i en dansk kontekst, hvor vi er så dygtige, som vi er til sol og vind. Og du nævnte et beslutningsforslag, Steffen. Det vil jeg glæde mig til at læse, fordi hvis det først lige er fremsat i går, så tror jeg ikke, jeg har fået set på det, eller det har jeg ikke. Men jeg glæder mig til at læse, fordi det lyder som om, at det handler om at blive klogere, og det har vi aldrig været modstander af i Radikale Venstre. Tak. Tusind tak, Samia.